Hej alle sammen, og jeg håber, I har virkelig haft en god dag. Jeg er Kasper Nolejsten, inde på Twitch, og så begynder jeg at lave YouTube highlights, og så smider jeg det ind på den her gaming-kanal, som jeg har oprettet. Inde på den her gaming-kanal, der kommer til at være Twitch highlights, når jeg begynder igen. Jeg skal lige have nyt webcam. Jeg skal nok købe nogle giveaways, alt muligt. Ja, og så skal jeg nok have lavet nogle overlays og nogle banner og ja, alt muligt. Men der er ikke så meget at sige. Hvis I... Og så kommer der også link til min Twitch nedenunder. Men ellers må I fucking have en fantastisk dag.